Godt. God eftermiddag og velkommen til. I dag vil jeg binde en ganske simpel rørflue. Men man skal ikke lade sig snyde af, at den er meget, meget simpel, fordi den er fuldstændig fantastisk blandende god til både laks og havredder. Det er en af mine personlige favoritfluer. For det første, fordi den er meget, meget simpel at binde. For det andet, fordi den fisker fuldstændig fænomenalt. Det første, vi skal, det er, at jeg har lige klippet sådan et lille stykke plastrør ud her. Og det smelter jeg lige i den ene ende. Sådan, så vi får sådan en lille fin krav. Sådan, det er fantastisk. Og der er ikke et øje tørt. Super. Så monterer vi den på vores rørfluenål. Hvis den kan være der. Det har jeg ikke haft problemer før. Det er lidt så pudsigt. Sådan der. Godt. Og så binder vi vores tråd ind. Vi får sat hele den her herlighed ordentligt fast i stikket. Sådan der. Godt. Binder vi bindtråden ind herop. Den er relativt simpel, den her flue. Den består sådan set kun af fire dele. Den består af noget hvid ged. Noget sort ged. Nogle påfugle her. Og til sidst noget sølvflash. Og det er sådan set det. Det dejlige ved den her flue er, at der er ikke nogen krop. Der er sådan set ikke rigtig andet end en vinge. Jeg ved ikke, om jeg fik nævnt det, men den hedder Sunray Shadow og er fantastisk. Det tror jeg, jeg fik nævnt, men nu er det i hvert fald ikke tvivl om det mere. Godt. Det første, jeg gør, er, at jeg tager lige et lille bundt hvid, som skal være min undervinge. En lille bundt hvid ged. Det skal ikke være ret stort, for det ser ret voldsomt ud i vandet, det hvide ged her. Så jeg tager lige et lille bundt hvid ged. Og det binder jeg ind i fuld længde. Det er sådan, at den her flue faktisk fisker proportionelt bedre med længden på vingen. Det er i hvert fald min teori. Jeg har haft rigtig, rigtig stort held med den her i selv meget, meget vanvittige størrelser. Så sent som her i efteråret, der fangede jeg i Vejlå en havørred på, jeg tror det var 55 eller sådan noget, ikke nogen særlig stor fisk. Men den havde altså taget en af de her fluer i omkring sådan noget 15-16 cm. Og der var ikke noget fluen, der stak ud af munden på den her fisk. Den havde simpelthen bare nærmest slugt den her fuldstændig og totalt. Så den kan ikke blive for lang. Godt, så har vi bundet vores hvideged ind, og det ligger lige så fint her. Sikrer vi det lige med et par tørn mere her. Bare lige for at være sikker, sådan her gedde det ikke godt være noget træls noget at få til at hænge ordentligt fast. Fandt jeg lige den gode saks. Den som ikke kan klippe kobbertråd. Sådan. Godt. Så skal vi have et bundt af det her gedde, som sagt. Så må det her gerne være meget, meget langt. Så jeg tager et ordentligt bund her, og det eneste jeg skal bruge, det er sådan set dækhårene. Så jeg piller alt underullen af lidt. Klipper af, som altid, helt ned ved skindet. Sådan så vi ikke har alt det træls underull og skrammel til at sidde. Som I kan se, så pillede jeg i første omgang alt det her underull af. Det kunne man i princippet godt gemme og bruge til dubbing og sådan noget, hvis man havde lyst til det, men det gider jeg sgu egentlig ikke. Jeg fortsætter lige med at pille underhullen ud her. Men ellers så har jeg sådan en relativt lang nu og homogen vinge, som egentlig bare skal bindes ned oven i den hvide her. Det gør jeg der. Den her, den gemmer vi lige til lidt senere, fordi inden vi binder den ind, så skal vi lige have bundet vores flash ind. Det skal ligge mellem det hvide og det sorte ged. Jo, så det er en lidt ynkelig pose her, men der er lige nok tilbage til den her flue, så det er fantastisk.
Jeg tager simpelthen bare lige et sådan en bund her, måske en sådan noget, en 10-12 fiber eller noget af den stil. Det er meget passende. Så passer det også med at få tømt den her pose der fremover. Godt. Og det lægger jeg simpelthen bare i fuld længde. Fordi så kan man altid klippe det til den længde, man gerne vil have efterfølgende. Binder jeg ned ovenpå. Sådan der. Så ligger det lige så fint at skinne i solen. Jeg klipper resten af. Og så skal vi have bundet det sort ind. Tag her og sørg for at binde ind i fuld længde. Vi gerne have den her så lang som overhovedet muligt. Der. Få det lige nu. En tur med bindesruden. Klipper resten af træet væk. Så lige for at være sikker på, at det her ikke rigtig går nogen steder. Fordi det kan nemlig godt være lidt svært at få det her ged til at blive liggende, sådan så at man, sådan så man er sikker på, at det ikke går nogen steder, lige snart man hiver i det. Så skal man for det første sørge for at binde så stramt ned med tråden som overhovedet muligt. Og for det andet, så er et andet trick lige at her undervejs, som I kan se, så har jeg lige givet en lille smule lak, sådan så at jeg binder mine materialer ned med lakken, for så sikrer jeg mig, at hele den her herlighed ikke flygter nogen steder, lige så snart jeg kommer ud til vandet og begynder at kaste. Og det er dejligt. Godt, så langt, så godt. Så mangler vi sådan set bare den sidste ingrediens, som er, hvad skal vi sige, naturens egen grønne flash. Påfugleherren. Og der tager jeg en 4-5 stykker. Og så vælger jeg dem, hvor der ikke er sådan alt for meget af det her fjerskaft nede i bunden. Jeg vælger simpelthen nogle lange, nogle som ender i en fin lille spids. Den der var fin. Den der var lidt bøjet, den gider vi ikke bruge. De her fire var fine. Så tager vi lige et par stykker mere. Den der var sådan set. Ja, kunne bruges. Som I kan se, så har jeg nu en 5-6 stykker, som alle sammen er nogenlunde lige lange. Og dem binder jeg simpelthen bare ned oven i vingen her. Gerne i lige så langt, som selve vingen er. Sådan der. Så god, så den rykker jeg lige af. Klipper jeg dem her. Binder hele herligheden ekstra godt. Her står vi i toppen. Der er et lille hoved af bindetråd. Nu strider de sådan, det skal de ikke. Ej, det er flot nu. Ja, så. Sådan der. Så lægger de noget videre, så laver jeg en whip finish. Og det bliver lidt besværligt gjort af, at jeg har ret meget nål nu. Sådan der. Og så er den her Sunray Shadow sådan set færdig og klar til de norske lakseelver. Men noget af det, som jeg har lagt mærke til, når jeg bruger den til havret i åen herhjemme, det er, at nogle gange så kan havret have en tendens til simpelthen kun at gå og nappe herude i det allerbagerste. Og det kan man modvirke ved simpelthen at tage sit rør her
hvis jeg kan få det af. Ved at tage sin rørflue her, og så simpelthen... Jeg vil lige hænge der. Tør lidt. Og så simpelthen forlænge røret. Simpelthen forlænge røret. Og det gør jeg ved at putte et lille, tyndt indover i. Og så har jeg liggen her. Heldigvis. Simpelthen et tyndt indover. Og det man gør er bare helt simpelt og lige til. Man tager noget sekundlim. Putter på sit indover. Så det ligger lige så fint. Hele vejen rundt her. Og så mosler man simpelthen bare det stille og roligt. Op. I. Enden. På det tykke rør. Sådan der. Nu kan I godt se, at nu er det et ganske langt rør, jeg har her. Så det jeg så gør nu, det er, at jeg sådan set klipper det her af, sådan så det er næsten lige så langt som vingen. Der. Der cirka. Så får jeg en temmelig lang rørflue nu, men til gengæld så kommer min krog til at sidde her, helt hernede bagved, meget tæt på spidsen af vingen, og det bevirker, at man kroger faktisk en betydeligt større procent af de havrødder, som lige henter nap. Jeg ved godt, jeg sagde før, at jeg her i år havde fanget en fisk, som simpelthen havde slugt den her flue, og det hænder altså også rigtig, rigtig tit. Men det hænder også, at fluen simpelthen slår røvl, at havrødderen simpelthen går lige bag ved fluen og napper der i rumpetten på den her. Så lige for, at der ikke skal være nogen grater eller noget som helst der, så varmer vi lige bunden af røret her. Sådan der. Og så har vi simpelthen et styks. Temmelig lang, både i materialer, men også i rør. Sunray Shadow, som fisker blændende. Godt, tak, det var ordene.